Hej og velkommen til en præsentation af vores app No Worries. Det er en app, du kan bruge i nødstilfælde, når din telefon er ved at løbe tør for strøm, og appen sender derved automatisk en besked ud til de venner, du har valgt, den skal sende besked ud til. Appen ligger sammen med de andre apps herude på dit skrivebord på din telefon, og når du trykker på den, kommer du ind og ser denne side. Jeg har tidligere været logget på telefonen, så derfor er den automatisk logget ind på min personlige profil. Ellers vil jeg skulle udfylde et brugernavn og adgangskode for at komme ind til denne side. Her er en oversigt over grupper, jeg tidligere har brugt at sende en besked til gennem appen. Hvis jeg gerne vil tilføje en ny person, trykker jeg op i plusset i højre hjørne. Så kommer jeg automatisk ind i min kontaktbog, hvor jeg her trykker på den person, jeg gerne vil tilføje. Nu udfylder jeg, hvilken besked jeg gerne vil have, at appen skal sende ud til personen, og vælger, om jeg gerne vil have, at appen sender mine GPS-koordinater med ud, så jeg vælger til eller fra med lokationstjeneste. Til sidst vælger jeg, hvor mange procent strøm, der skal være tilbage på telefonen, før appen sender en besked ud til mine venner. Når jeg har udfyldt de lille oplysninger, trykker jeg OK, og her kan jeg se, at stjernen nu er udfyldt, og det betyder, at når min telefon er ved at løbe tør for strøm, vil den sende besked ud til denne person. Så kan jeg trykke op i venstre hjørne på hjulet, og jeg kommer nu ind i indstillinger. Her kan jeg se en oversigt over min konto og ændre mine private brugeroplysninger. Til sidst skal jeg trykke logge ud nede i venstre hjørne. Tak for at du lyttede med.